Fuck, det kommer! Det kommer! Den syge hane. Hane fra hane. Tak. Den kan ikke lide... Den kan ikke lide paparazzier. Skal jeg tage os en gang til? Jeg fik det ikke på film. Fucking spasser. Der måske mig lige din sko. Filmer du? Ja. Ej. Nu har den fået damer på, så. Fuck, man. Shit. Emma. Nu skal den lige vise sig. Syg der. Fuck, det er syg. Hej. Pas nu, Thomas. Hey, Thomas, du er ikke Ghost Rider. Pas op.